cute. Fuck, hvor er de sindssygt, de der. Det er den største ildavkage, jeg har set, så danser det der. Jeg skal lige sige, over på Ærle Hospital har de ringet og sagt, det er den bedste underholdning, de har haft i flere år. Op på 21. Hvor er det lavt, det der. Jeg lægger den her ud på YouTube i morgen i hvert fald. Den skal ud. Ja, det... Frontsænder! Frontsænder! Kaster nu! Jeg har et minut nu. Jeg har et minut. Ej, den så lukker der inde i kommunen nu. Ej, jeg synes ikke så meget, der kommer ned. Eller... Hey!